Det er i dag lørdag den 27.11.2010. Vi står klokken lidt over 7 om morgenen her udenfor min lejlighed. Og der har vist sneet rigtig meget i nat. Der kan man lige se lidt isdapper, som man nu kalder det. Det lyder, der er jeg har kørt her forbi nogle gange og skovet.